Velkommen til min Jutskanal, min anden dag, Egers Dukkanal her. Vi når jeg skal gerne med os tog. Nu er jeg skal gerne os tog lint nummer 13. Nu er jeg skal gerne os tog lint nummer 13, knoppet sammen med nu er jeg skal gerne os tog lint nummer 5. Det var nu er jeg skal gerne os tog lint nummer 5. Min navn er det Ego Sunkanal. Husk at smide den video et dobbelt like, eller så ses vi bare i næste video herfra Sindal togstation år 2020.